Der er rigtig mange, der har spurgt, om ikke jeg vil lave en video, der viser, hvordan og hvorledes den nye man, den ser ud indeni. Og især min nye man. Lad os da tage en kig. Så kom vi ind i varmen. Det er jo blevet en rigtig lækker kabine, hvis jeg selv skal sige det. Der er lavet lidt ændringer, og mange har brugt sig før hen over, at rattet ikke kan trække så langt ned. Det har de jo blandt andet lavet om til at låse rattet op. Trykker man på siden, sætter ned i den stilling, man nu gerne vil have det, og så låser den om igen. Ligesom Scania også har jo. Gearskiftet er forresten blevet flyttet herom. Fungerer også ligesom Scania. Klik en gang fremad. Og backgear. Og neutral her for enden. Så er der forskellige mode. Hvis man har power mode, efficiency eller bare normal. Og retarderen fungerer med at trykke ned eller op. Så er der manuel eller automatisk gear. Om man selv vil styre gearne eller ej. Der er det frem eller tilbage. I rattet der er der jo fartpiloten. Aktiverer den der. Op og ned. Hvor økonomisk det skal være. Hvilken mode. Om den bare skal holde afstand, eller om den er alt muligt forskelligt. Så er der afstanden til forankørende. Det er de to her. Så er der skrue op og ned for lyd på anlægget. Der er tage telefonen og lægge på. Herover der har vi skift mellem sange, radiostationer eller hvad end det nu måtte være. Om du vil over på SD-kort, hvis du bruger det. Eller Bluetooth eller radio. Så er der lidt til at navigere rundt i menuen her. Så kan vi lige prøve at sætte tændingen på her. Så man kan se. Her i menuen, hvis man trykker en gang til højre, nede på rattet her, så passer det med, at så kommer man hen over radio. Der er noget navigation, hvis man sætter en rute ind, og så er telefonen. Og så kan man gå tilbage igen ved at trykke en gang til venstre på rattet. Og en anden, der er der lidt generelt. Der er meddelelser. Alt efter hvad nummer er, det kan være en sprungen forlygte, det er i det her tilfælde, den gerne vil have noget mere sprinklervæske, og så at den ikke er i køreniveau. Så lidt køretøjstjek inden opstart, det kan være meget rart at have. Tur, det er hvordan du vil lade din dieseløkonomi og alt det her været. Vi kan prøve at se her med min. Kigger vi lige herinde på turen. Der er tankturen, det er over den form for, eller den tankfuld brændstof, vi har kørt på indtil videre. Der er kørt 1130 km. Og det er med et gennemsnit på 3,7. Og ellers så er der den, jeg plejer at bruge hver uge. Det er tur 1. Der indtil videre i dag har jeg kørt 490 km. Og det har jeg gjort med et gennemsnit på 3,8. Så kan man lige gå tilbage her igen. Så er der selvfølgelig også lavet rækkevidde. Hvor lang tid der går, før du skal ind og tanke igen. Det er meget rart at have. Og for at gå tilbage, så går du bare en gang til højre igen. Så er der jo lavet elektronisk parkeringsbremse. Det er meget lavt. Det er jeg faktisk meget stor fan af. Førhen der sad den jo her. Nede ved siden af sædet, som sådan en stor kontrol, det har de jo fjernet. Så er der lidt forskelligt til at indstille temperaturen i bilen. Og den nye joystick, hvad man vil kalde det, til at komme rundt i menuen her. Det er nok meget fint. Og den store. Hvis man går ind i navigationen her, så kan man vælge at tegne bogstaverne, hvis det er det, man synes for. Der tegner man bare ovenpå den her. Hvis man eksempelvis
laver et O, eller et O for Odense. Så kan man tage en D. E. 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 N. S. E. Kommer man selv med forslaget. Det er nu meget smart. Derudover så kan der kobles kameraer til den, hvis det skal være det. Så den fungerer som backkamera eller blindvinkelskamera, hvis det er. Den her model, den er udstyret med blindvinkelsensor, som er dem der. De vil lyse orange, hvis der er en person eller et andet objekt i den blindvinkel, som kommer for tæt på bilen, når jeg svinger. Rigtig fine sæder, lavet af Ricardo. En klar forbedring i forhold til de forgangne modeller. Hernede, der har vi kopholder. Og dem her kan du flytte alt efter, hvordan og hvorledes du, hvad du nu vil have til at stå. Der er skuffer, to styks. Derovre, der har vi forludbord. Det vil jeg lige prøve at vise. Fungerer upåklageligt. Har en dejlig størrelse. Så kan man sidde og smøre sin mad her, eller spise, eller hvad man nu har lyst til. Så passer det med, at der er lavet en knap der, til at tænde og slukke lyset i loftet heroppe. Det kan også gøres herovre. Der er også til at tænde natbelysningen. Det er den knap. Så er der til at åbne og lukke soltaget. Og til at styre solskærmen. Kigger vi heromme. Der har vi også til at tænde og slukke lyset. Det er meget rart, når man ligger og sover. Så er der til at åbne og lukke soltaget. Og masser af lademuligheder heroppe. Så har jeg valgt at få tv i. Det er meget rart, når man lægger ud. Gardinerne er blevet lavet således, at der er ekstra længde på nu. Så når du trækker dem for, så overlapper de hinanden heromme, så der ikke kommer så meget sollys ind. Det var lidt et problem i de forgangne modeller, at det var svært at få dem til at række hele vejen om. Men det synes jeg faktisk, de har gjort meget godt nu. Så er der jo overskabene. Også fine nok. Og overkøj. Og hvis vi kigger her, så er der køleskab. Fin størrelse. Og over på den anden side her. Skraldespand. Kan tages ud. Og opbevaring. Så er der jo til at gænge tøj op. Der er læselampe. Tre stykker i alt. To der. Og en over fordøren. Og den her, den kan selvfølgelig klappes op. Således at der er god plads til at komme rundt. Der er blevet lavet med den automatiske lygteføring. Hvis man sætter den herover på den der, så her på den lyskund, eller til at blande op og ned, skubber man en gang frem, så man ser herinde, der tænder den et hvidt symbol med A indeni. Det er automatisk op- og nedblænding af fjernlys, når man kører på motorvejen. Det er egentlig meget rart. Så er hornet taget op i rattet i stedet for. Det havde de ikke førhen. Der sad den ude på siden herude. På pinden ham. Så er der elektronisk centrallås. Låser begge døre. Det er dejligt. Så er der mange, der har brokket sig over førhen, at tidsspejlene, de tog meget af den blinde vinkel. Den har de jo lavet anderledes nu. Selve sidespejlene er ikke blevet mindre. Det kan I se herovre. Men de har flyttet dem længere tilbage, således at der kommer mere luft ind imellem. Det har fjernet meget af den blindvinkel, der har været førhen.
Hvilket også er meget rart, det. Håber I kan lide det. Her udenfor, der har vi jo selvfølgelig sideskabet, som så vanligt. Der er det store og rummeligt. Masser af plads. Nem at nå, ikke særlig højt over i forhold til nogle andre modeller. Altså med, jeg er 1,93, og jeg kan nå ind i bunden af den. Selve knappen til at åbne dem med, er også blevet flyttet. Den sidder herude nu. Før der sad den helt inde bagved. Det gør den ikke mere. Det er meget rart. Spoileren er blevet lavet om. Før der trak man ud af. Nu skubber du ind af. Hvilket også er rart. Alcorfælge. Det er nu dejligt. Det ser altid godt ud. Og med LED baglygter. Det var en rimelig okay gennemgang af den nye man. Glæder mig til at høre, hvad I synes om den.